Vi skal starte med at lave hvidløgsbrød. Meget simpelt at lave, men meget svært, når man ikke kan se en skid. Hvor bacon. Ja. Basically, jeg kigger på dig hele tiden. Lad os starte med at skrælle nogle hvidløg. Hvad siger du? Skål! Giv mig en skål! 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 Hvad er det, I vil have, mand? Skål! Skål, mand! Tallerken eller hvad? Tallerken. Prøv, ja, I siger tallerken. Der er tallerken lige her, jo. Altså, gryde. Giv mig den der, giv mig den der. Sagde I ikke, at jeg skulle skære hvidløg, mand? Så lad mig skære. Giv mig en skær så, mand! Kniv, et eller andet! Hvad er det her? Nå, jeg skal skære den. Okay. Du er meget bedre til, end der. Han kan snakke. Jeg kan ikke engang høre ham, mand. Hvad? Skal jeg skære, eller hvad? Jeg står og venter, mand. Kan du ikke se, jeg er i gang? Hvordan er brødet blevet skåret? Lad mig lige mærke. Jeg har skåret brød. Ja, men hvordan? Jeg har skåret brød. Jamen, jeg spørger, hvordan? Læg den på 200 grader varm luft. Har du varme ovnen? Jeg kommer til. Jeg gider ikke at tage min bukser af. Hvad er det, I laver, mand? Du, Tror du, jeg har et termometer i håndledet, eller hvad? Som jeg lige pludselig kan mærke, okay, det er 200 grader, eller 180 grader. Læg den ind i ovnen. Ind i ovnen. Ja, uden tallerken.